Lad os se på, hvilke 3 aktier, der fylder mest i min portefølje, og hvor meget de har i værdi. Den position, jeg har flest penge i, det er Novo Nordisk, og de fylder ca. 358.000 kroner i min portefølje. Og grunden til, at den fylder så meget, det er, fordi den er faldet rigtig meget, som I kan se her. Jeg synes, aktien ser rigtig spændende ud, derfor køber jeg op, mens det falder. Jeg er sikker på, at aktien nok skal stige i fremtiden. Den aktie, der fylder anden mest i min portefølje, det er Google, og Google fylder ca. 140.000 kroner af min samlede portefølje. Lidt det samme som med Novo Nordisk, der er det faldet i år, men den sidste 3 måneders tid, der er aktien op knap 16%. Jeg synes stadigvæk, den handler til en okay lav pris, derfor fylder den rigtig meget i min portefølje. Nummer 3 på listen, det er Pepsi, og Pepsi fylder ca. 107.000 kroner i min portefølje. Pepsi har også fået rigtig store hug i år, og er en sindssygt god udbytteaktie. Jeg har bare blevet med at købe, mens aktien er faldet, og er sikker på, at Pepsi på sigt nok skal komme tilbage. Hvad synes du om de her 3 aktier, og hvilken aktie er det største i din portefølje? Skriv det over i kommentarfeltet.